Man bruger Bibelen som regnestok, hvormed man tror sig berettiget til at tolke og udlægge det skrevne ord på de mest uhyrlige måder. Noget, som vi har observeret i hundreder af år. Her er det, at Jesus fremstår som den, der kun skrev i sandet. Det svarer til, at han selvfølgelig var indforstået med det skrevne, men at skriften for ham var døde bogstaver, som ofte efterlader mennesker som omvandrende, religiøse, lirekassekristne. Det ser man for eksempel tydeligt i Bibel- og Koranfolkets skrifter, der er iblandet oldgammel menneskelig sprogforvirring, jødevisdom og kalifat-tankegang.